Set, go! I am the head coach and athletic director for the Slice of Wolfpack. I've been coaching for almost 20 years and the last 13 years in Denmark. And yeah, right now that's really just coach. Well, hopefully over the course of the program, we're gonna give them the basics of the sports, a lot to learn, but we're gonna hopefully give them a basic understanding of how the game operates so that hopefully it piques an interest in the sport as they go forward. Jeg synes, det lød fedt. Jeg har altid gerne kunne spille det og lære det. Jeg kan godt lide at kaste bolden. Bare takle det, det sidder også sjovt. Det var meget, jeg prøvede det før. Det var sådan noget helt nyt at have til gearet på. Det var ret interessant at prøve det for første gang. Glæder mig mest til, at vi får en ordentlig kamp i gang. Og sådan prøve det hele af, og se, om man er god henne og stå henne, om man skal være helt forrest, eller lave forsvar, eller kaste en bolden, eller tage bolden. Det tror jeg bliver meget sjovt, og det glæder mig til. Jeg valgte det, fordi at jeg ser Superbowl hver år, men jeg aldrig har rigtig haft mulighed for at prøve det. Og så fandt jeg ud af, at Gallo der kom som sidefag. Og så tænkte jeg, at hvis jeg skal prøve det, så er det nu. Og så meldte jeg mig på, og så kom jeg på. Jeg håber sådan, at jeg kommer til at lære lidt mere om spillet. Og ikke bare at se, at de kaster en lang bold. Så jeg håber, det bliver lidt mere taktisk. Og så selvfølgelig bare have det sjovt. Det er hårdt med alt det udstyr. Det var lige mere, end man lige går og tror. Men det er sådan, der går for en i humør, og sådan, man giver sig 100%. Så alt er en god træning.